Ja, min historie er, at jeg kommer fra Aarhus, og jeg har altid boet i Aarhus og spillet fodbold, øh, siden jeg var 3-4 år gammel. Øh, jeg har spillet i AGF tidligere, og jeg har spillet i Aarhus fremad, øh, det meste af min seniorkarriere. Og øh, ja, så ved jeg ikke, at jeg fik brug for at prøve noget nyt, og ligesom rive alt lidt op med roden og, og få ny inspiration. Og så tænkte jeg, at det bliver København, vi prøver. Øh, også når man er lige fyldt 27, så, så er det ved at være på tide at prøve noget andet, ikke? Så øh, ja, jeg, jeg tænkte, så skal jeg herover. Og så var Ilse var hurtigt ved telefonen og ringede mig op, og han havde hørt, at, øh, at jeg planlagde at flytte. Og om jeg kunne prøve at tænke mig at komme ud og se, hvordan det var ude i Amager. Og det har jeg jo ikke fortrudt. Nu, er, nu er jeg her, øh, har jeg haft et kanon første halvår i klubben. Hvad var sådan dit kendskab til fremad Amager, inden du selv begyndte at få øh, kontakt med den? Øh, jamen, jeg havde ikke så stort kendskab til klubben ikke andet, at man kan sige, at i Aarhus, der er fra meget, meget, en klub, som de fleste kender til. De har jo været i Superliga, de har haft øh, nogle, øh, hvad skal man sige, nogle profiler ind med Tordi Jønsson, dengang kan jeg huske, der, der købte klubben, og var, der var noget, der var vist også lidt ballade dengang, men i hvert fald, det var noget, man hørte om, og noget, man ligesom havde en holdning til. Og så altså, kan man sige, så er det også en traditionsklub, altså det, det, er en klub, der ligesom betyder noget sådan generelt her i, i Danmark. Hvad var sådan dit første indtryk, da du så kom ud i klubben? Jamen, øh, det var godt. Altså, det, det vilde er jo, at jeg kommer over en tirsdag og skal spille min første kamp en tirsdag. Den tirsdag. Så jeg, jeg, har slet ikke mødt min holdkammerater. Jeg ved godt selv, hvordan det er, når man kommer til en ny klub. Så øh, som spiller, så er du nødt til at vise, at øh, altså, selvfølgelig skal de har været pisse gode til at tage imod mig, og der har ikke været noget, men man er også nødt til at vise, at øh, sådan er det. Så det er de uskrevne regler i en klub, at når du kommer som ny, så skal du også vise, at du kan noget, ligesom for at blive accepteret. Ikke? Og, og jeg følte egentlig, at, at min debut var, var rigtig fint. Vi tabte godt nok 3-2 til Avedøre. Ikke ikke videre godt, men, men jeg synes, det var en god oplevelse. da De tog rigtig godt imod mig. Og man kan sige, at allerede der, der følte jeg, at, at det var et godt valg, jeg havde taget. Og man kan vel sige, at selvfølgelig taber du din debutkamp, og der er måske et par, par kampe, Helsingør og Roskilde, som, som, hvor I falder lidt ud af det. Men ellers er det jo, har du nærmest kun oplevet succes. Fuldstændig. Det har, været, det har været helt vanvittigt, fordi jeg vidste jo godt sidste år, at de havde, de havde ligget længe i bunden og reddet sig til allersidst. Ikke? Øhm, så havde jeg tænkt, at så skal jeg, jeg har hørt fra drengene i Aarhus, hvor jeg kom fra, at du skal over til, skal til en bundklub, Rune. Det bliver ikke, øh... og jeg tænkte, lad os nu se, hvad, hvad det, er, jeg kommer over til. Ikke? Og jeg kan slet ikke forstå, at det hold der det har ligget i bunden, for jeg synes, der er så mange gode spillere. Og det har jo ikke været andet end succes på succes lige ud over de to kampe, som du nævner. Så... Men er du overrasket over, at det er gået så godt, at du er faldet så nemt ind på holdet, som det virker til, du er? Ja, altså jeg synes, øh, nu kan man også sige det, jeg tror det er lettere at komme som lidt ældre spiller, når man måske er 20 år og kommer fra Aarhus og så videre. Jeg har ligesom været indstillet på, at det, det var det her, jeg gerne ville, og har været åben for ligesom at, hvad skal man sige, gøre noget også for at falde, falde til rent socialt. Altså øh, at man kommer med åben sind og, og ligesom ikke er bange for at vise, hvad man kan. Ikke? Og, og det, føler jeg, det føler jeg også, at jeg har gjort. Jeg føler også, at, at jeg har været med til at, at løfte, løfte holdet ligesom mange af de andre spillere også har, så har jeg også følt, at jeg har haft min andel i, i det gode efterår. Og er du ligesom flere af dine holdkammerater enige om, at det er selvfølgelig vigtigt og godt, at I har samme trup nu? Ja, fuldstændig. Jeg synes, altså jeg, jeg, kan, jeg kan godt se, at, øh, at vi måske øh, kunne supplere nogle pladser. Vi har ikke så bred en trup måske, vi har ikke så mange spillere, øhm, men, øh, men jeg synes sådan, selve kernen på det her hold, der er jo masser at bygge videre på. Der er masser af unge spillere, der er masser af folk med der er også en del med erfaring. Ikke? Jeg selv har spillet af uh, første division. Jeg ved, at Abdallah har spillet uh, også i mange år. Han var med tidligere også, med, da han var uh, Ja, der var han også fra Marmar. Ikke? Og, og, man kan sige, så, så, der er en masse, der har noget erfaring, og der er det der, der også skal være et kul af unge, der ligesom kommer med, med det der at på mod, som, uh, som, også er så vigtigt for os. Så jeg synes, det er, det er en rigtig god trup, og der er i hvert fald noget at bygge videre på. Så er der måske mange, der siger, at I forstår mig ret, har overpræsteret lidt her i den første halvdel og ligger på anden pladsen. Tror du, I kan holde stigen? Jamen det tror jeg 100 procent, vi kan. Altså jeg synes ikke, jeg synes ikke vi har overpræsteret. Altså jeg synes, vi ligger der, hvor vi fortjener at ligge. Man kan sige, vi har haft to kampe, hvor, hvor det har sejlet lidt. Vi har mødt, det er to gode hold, vi har mødt, da vi taber de, de to store nederlag. Ikke? Men ellers synes, jeg, så synes jeg faktisk, det er fuldstændig fortjent. Jeg synes, vi har spil har også berettet os til de sejre, vi har fået. Så på den måde så er jeg egentlig ikke enig i, at øh, det er jo alle mulige andre udenom klubben, der har haft en, en holdning til, hvordan, øh, hvordan klubben skulle præstere, og hvordan de forventer, den vil præstere. Jeg synes faktisk bare, at vi har levet op til, til det potentiale, vi har. Har fra en chance i kampen mod Roskilde? Ja, det mener jeg, at vi har. Altså, vi bliver godt nok rundt og bedre i den første dag. Og man kan sige, at de er, de er et godt hold. Øh, de har jo øh, ham angriberen, som, øh, som virkelig scorer mange mål. Og, øh, og han er klart øh, han er en stor faktor for dem. Jeg tror, øh, uden ham, så vil det ikke være det samme Roskildehold. Og man kan sige, øh, det vi selvfølgelig kan tage med fra den kamp, jamen, det er jo, at rent øh, taktisk og organisatorisk, så skal vi i hvert fald arbejde med nogle ting, når vi bliver presset. Øh, det er jo ligesom det, der har været galt i de to kampe, det er, at når vi bliver rigtig hårdt presset, jamen, så så er vi stadig ikke så sammenspillet, at vi har du ved, de der basis ting måske at falde tilbage på og ligesom at kunne arbejde ud fra. Det er jo tit det, der ligesom afgør de kampe der. Hvis du, har, hvis du har det svært, så skulle det gerne være sådan, at man, man ligesom har nogle, nogle grundregler, man falder tilbage til, ikke? og det har vi manglet lidt i de kampe der. Og så har I jo formået faktisk at blive Danmarkstuderningens mest scorende hold. Hvordan er det gået til? Ja, det ved jeg heller ikke. Altså, jeg har, personligt har jeg ikke scoret mange mål. Jeg er jo, øh, man kan sige, jeg er kendt i ungdomsrummet øh, for at brænde alle de store chancer. Det er selvfølgelig noget, jeg vil prøve at gøre bedre. Ikke? Men, øh, men jeg synes virkelig, at folk de har... Øh, det er imponerende, hvor, hvor mange mål vi har scoret. Men jeg synes også, at, at, at der har været en fantastisk øh, tro på, at vi kan score mål, uanset hvad der står. Vi var bagud i, i frem, eksempelvis, i, øh, og kommer tilbage og vinder 3-2. Altså, det siger bare noget om holdet, noget om moralen. Og så siger det også noget om, at folk hele tiden... Altså vi, jeg vil sige det sådan, vi, vi spiller jo lækker fodbold og gode til at kombinere os igen. men vi er heller ikke blege for at spille direkte, når det kræves. Og det synes jeg det er en god egenskab, at man ikke kun holder sig til én spillestil, men man ligesom kan veksle. Og det, det, jeg tror, det er det, der giver en masse mål. Og det virker også til, at der er en, en harmoni og en ro i truppen? Ja, jamen øh, helt enig. Altså, ja, fra start øh, har jeg følt, at, at, at der ligesom har været... Øh, Brug på de indre linjer. Folk har det godt med hinanden, også selvom der er kommet nogle nye. Ikke? Og, altså jeg kom jo som en del af tre fire nye, tror jeg, på daværende tidspunkt. Og, og vi alle sammen føler, at jeg bliver fuldstændig integreret, og vi laver ting med hinanden uden for banen også, som jeg tror, altså det tror jeg er en vigtig ting, at, der også, at det ikke kun bliver bliver i klubben, at man man ligesom også har noget udenfor. Men alligevel kan man også se på træningsbanen i nogle af jeres at der bliver gået til ståle. Ja, ja. Det skal der også. Altså sådan er det, når, når man ligger, især der hvor vi ligger, så øh, så skal der være konkurrence om pladserne. Og, og man kan sige, at jeg tror, at det er en del af det, når man er i toppen og man gerne vil vinde, så skal der være en hård konkurrence. Og nogle gange så kiper det eller kapper det lidt over ikke og, og sådan vil det altid være. Det er jo ikke noget, vi er jo lige gode venner bagefter. Så, øh, så sådan er det. Sådan skal det være. Er der forskel på øh, træningen og måden, man går til den på, når man kommer fra Aarhus og så nu her i København? Ja, altså jeg synes faktisk, at der er mærkbare forskel i, i spil og også i træning egentlig. Øh, vi havde sådan en, en træner i vores fremad, der også holdt meget af teknisk fodbold der gik meget op i pasning og, og så videre. Men jeg synes, øh, forskellen er mærkbar. Altså jeg synes, den, den række herover er mere... Altså, det er, folk spiller mere teknisk. Der er flere individualister, og jeg synes også, at øh, der er flere mål. Altså, i Jylland er det, der er det, det er ikke helt, helt løgn med det der med, at der er stærk organisation, og, og det handler om, at øh, selvfølgelig vil man gerne op og score, men det handler også om, at de andre ikke scorer. Øh, og der synes jeg, at mentaliteten er lidt anderledes herovre, det kan jeg godt lide. Hvor ser du selv din øh, force som fodboldspiller? Jamen altså, det er helt klart i det, det fremrettede spil. Øh, jeg har altid holdt meget af at drible og holdt meget af at lægge op til mål, og selv mål. der har jeg en masse arbejde med, kan jeg så lige afsløre. Men det er, jo, det er jo så en af de ting, jeg, ligesom, jeg skal prøve at arbejde med her i foråret. Men, men, men det er i det fremadrettede spil, jeg har spillet angriber, jeg har spillet offensiv midtbane, jeg kan spille på begge kanter. Synes, jeg synes selv, jeg har et fint ben, selvom jeg er venstrebenet, så jeg, jeg, jeg mener helt klart, at det er i det fremadrettede, jeg har min forårsår. Og det er dejligt at se, at du stadig har humøret og gejsten, på trods af, at hvis vi går lidt år tilbage, så havde du en, ja, nærmest et uheld, som ikke kan beskrives, to gange korsbånd inden for 15 måneder. Ja, Ej, det var også helt uforståeligt for mig. Altså, jeg kom jo til fremad som 22-årig, eller som 21-årig, og ligesom, som jeg også sagde, byggede det op derfra, ikke? Og, og, skrev under med agent, og jeg tænkte, nu skulle det være. Jeg havde et super efterår med, fremad i første division, og... og det hele var ligesom lagt an til, at det skulle, jeg skulle videre. Og øh, så sådan en håbløs øh, vinter træning der, der er der en der render ind i mit knæ, og korsbånd, forreste korsbånd, øh, bliver revet over. Og der kan man sige, jeg er jo ikke klar over, hvad, hvad, hvad det er det for noget, det med sådan en korsbåndsskade, ikke? Øh, men det kostede mig 15 måneder på operation og 15 måneder på sidelinjen. Øh, det var hårdt, men jeg havde stadig, der var trods alt kun 23 da jeg kom tilbage, ikke? spiller og kommer i gang, og så går der tre måneder, og så river korsbåndet over i venstre i øh, vores tredje kamp med, med fremad. Ikke? Og det var, øh, det var, det var en hård periode, synes jeg. Øh, det, var ikke, det var ikke sjovt. Altså, når man altid har defineret sig som fodboldspiller, det ved man, man kan, og man er dygtig, og man ligesom har, har fået stillet i udsigt, at du faktisk godt kan blive til noget, så er det hårdt at få at vide, at øh, prøv lige her, det er 15 måneder ude igen. Ikke? Og jeg vidste jo godt, jo ældre man bliver, og det er også noget med, hvordan man udvikler sig. Jamen, så vidste jeg godt, at løbet ikke var kørt, men måske det så svært ud. Også fordi, hvem rører ved en spiller, der har haft to øh, alvorlige knæskader. Frygtede du ligesom, at din karriere var overstået? Ja, det gjorde jeg. Altså anden gang, der, øh, der stoppede jeg faktisk. Æh, jeg kunne ikke se nogen mening med at begynde at spille igen, fordi jeg tænkte, jamen, det går bare galt igen, ikke? Og jeg kunne simpelthen ikke overskue sådan et genoptræningsforløb igen. Æh, så var det faktisk både min familie og min øh, mine gode kammerater, der ligesom øh, fik mig hævet op og sagde, prøv lige at uanset hvad, uanset om du skal spille eller om du ikke skal spille, så er du nødt til at træne op. Fordi det er med sådan en knæskade, hvis du ikke træner, så, altså, du kommer aldrig til at kunne bruge dit ben ordentligt igen. Så jeg satte mig et mål, jeg vil løbe en maraton. Løbe en maraton i Paris, og det vil jeg gøre et år efter min korsbåndsskade. Øhm, så det blev faktisk mit nye mål, og jeg sagde til dem udefra mig, at jeg kan ikke mere. Det er slut. færdigt. Det der så sker, det er, da jeg får løbet det der maraton der, så ringer min træner mig op og siger, prøv lige at rune. prøv lige at komme ud og, og prøve at være med. Og jeg havde selvfølgelig været ude og sige hej til drengene osv. Og, og så, så kommer jeg ud og prøvede at være lidt med, og så fandt jeg faktisk så fandt jeg gnisten igen, og, det var skide fedt. Jeg, jeg takker ham i hvert fald mange gange for, for ligesom at have fået mig tilbage på rette spor. Ikke? Hvor meget fylder det her skader i dit hoved? Er det noget, du tænker over, når du spiller? Nej, jeg tænker ikke over det. Altså, jeg har ikke spillet et eksempel, hvor Inders stævnet i Brøndbyhallen. Jeg har ikke spillet indendørs i ja, siden min korsbåndsskade, fordi man, man, ved, at der er flere vendinger og så videre i, i sådan et spil. Og der kunne jeg godt mærke, at dagen før at vi skulle ind og spille den der inddørsturnering, jamen der, der er lidt svært ved at sove. Og jeg tror egentlig ikke, at det var fordi, at vi skulle spille for mange tilskuere, men det var, det var lidt det der med, at man tænkte over, uha, bare nu benene, de, de holder, og det gjorde de. Så, men ellers på, på, normal bane og så videre, så tænker jeg ikke over det. Det synes jeg ikke. Og det er ikke noget, du har tjener af, når du spiller nu her? Øh, nej, øh, ja, en gang imellem på på kunstgræs, fordi at det er så hårdt underlag. Det er jo sådan, når de går ind og piller, jamen, så sker der også nogle ændringer i ens knæ, og det kan man godt mærke. Altså, jeg kan godt mærke, når jeg har, har trænet, at de har fået stød og op i, fordi det de er jo et hårdt underlag, ikke? Øh, så, så jeg kan godt mærke det, men det er ikke noget. Altså. Jeg, jeg, jeg har aldrig været nogen stor takler, jeg har aldrig været nogen øh, en spiller, der. Øh, der flyver med, med alt hvad jeg har ind i alle alle og så videre så på den måde så kan man sige at der er ikke noget der der ændrer sig for mig på efter skaderne. Hvad med ambitionerne, er de blevet drosset lidt ned? Mm, nej, det synes jeg ikke de er. Altså jeg tror bare jeg er lidt mere forsigtig med at, at gå og råbe til alle folk hvad plan ligesom, hvad, hvad planen er. Jeg håber at jeg kan brænde et super for, altså det har virkelig sat mig i hovedet at jeg vil rigtig gerne score mange flere mål end jeg har gjort og, at være en, en faktor på, på det her Amagerhold. Uh, og man er også nødt til at, kan man sige, at præstere rigtig godt, fordi der er så mange gode spillere, der bare står og venter på, at man, uh, man har nogle dårlige kampe. Så, uh, så det, det er helt sikkert min plan, og så ved man jo aldrig til sommer, hvad der kan ske. Altså jeg er trods alt kun 28 år, så der er, der er jo masser af gode år i mig endnu. Hvordan synes du egentlig selv, du er faldet til her, efter du flyttede til København? Øhm, jamen helt generelt synes jeg, at jeg er rigtig fint til. Jeg er jo begyndt på studiet til, som fysioterapeut, og, og det er et rigtig fint studie. Jeg synes, det er meget spændende, og det er jo også relateret til det, jeg laver i, i min hverdag ikke med, med fodbold. Og, så jeg har også nogle gode snakke med vores fysioterapeuter ude på Amager. og vi snakker lidt om ja, i Øst og Vest, du ved, hvis folk fejler noget. Og, så man har en helt anden interesse for de ting der. Så det har, det har været rigtig godt, og så er selvfølgelig den måde, jeg er til i Amager, det jeg har bare hjulpet til, at jeg er egentlig er øh, fuldstændig øh, tryg ved at være her og, og følge mig tilpas. Er det også ligesom, kan man sige, at du er begyndt at tænke lidt mere over, at du skal have noget efter fodbold og slut? Ja, det gør jeg helt sikkert. Altså, øh, man kan sige, da jeg var 22, der tænkte jeg, ja, det er lige meget. Det der uddannelse, det behøver vi ikke. Altså, jeg ved, at den her karriere, den, den skal, nok, øh, den skal nok tjene nogle penge hjem, ikke? Og nu er jeg 28 og har været igennem en masse ting. Jeg er blevet mere erfaren, erfaren og med det jeg er jeg også kommet ligesom... Øh, en klarhed om at at man er også nødt til at uddanne sig og, og det er jo det jeg er i gang med og det passer mig rigtig fint det kan jeg kombinere med at spille på på ret højt niveau ikke? Længer du tilbage til Aarhus? Mm, nej altså det gør jeg ikke. Jeg savner jeg savner nogle af mine kammerater i Aarhus Fremad. altså vi vi har fået bygget noget socialt op der var ret specielt så på den måde så, så savner jeg nogle ting ved, ved klubben men jeg jeg synes det fra Amager minder på mange måder om, om, om Aarhus Frem med, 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 det sociale, så, så jeg er meget, meget glad for at være. Hvad er sådan den fedeste oplevelse, du har haft med fra Amager, som man må sige entusiastiske og trofaste fans? Ja, jamen helt sikkert. Altså, drengene de havde jo advaret mig mod, da jeg ligesom skulle have min første hjemmebanekamp, at, at, at du tager det bare helt roligt. Altså, der er selvfølgelig nogle af dem, der råber, du ved, når hvis det, man laver nogle, nogle ting, der ikke er så godt, så skal du bare lukke ørerne. Og, og jeg er vant til det derfra. For Aarhus også. sådan er det, det det, jeg synes der er fedt, og det jeg elsker ved, ved vores hjemmebane. Det er jo alle de fans, altså, det er jo rigtige fans. Altså, det er jo ikke bare sådan nogen der kommer og, og står og, og klapper lidt en gang imellem, eller det er jo virkelig øh, inkarneret med, du ved, med det hele, med øl og pølser og øh, der er mange af dem og de har slagsange. Og, øh, og jeg synes, de har taget rigtig godt imod mig. Det har, været, det har været, super. Man er altid tændt, når man spiller på, på vores hjemmebane, synes jeg. Og det er måske sådan en slidt floskel, at man altid som spiller skal rose sine fans, men ja. det virker som om, I mener det. Jamen det gør vi. Altså jeg synes virkelig, at det, det er, specielt. Ikke? Altså, du kan bare se, at vi kommer ud til det der indre stævne i Brøndbyhallen, og ja, Brøndby de har 4.000. Vi kommer måske med to, 250 tilskuere, som de eneste, der rigtig har noget med. Ikke? Og det er sådan, det er hver gang, vi har spillet i Svebølle, hvor der er 400 tilskuere og 350 af dem, det er, det er fans. Så jeg synes bare, det siger noget om kulturen, og det siger noget om, at der faktisk er mange folk, der, der følger den her klub, og det er jo bare, altså det er kanon at være en del af. Jeg elsker, når de når de dukker op og, og ligesom er med til at skabe en god stemning. Er det noget, I også vil og snakke lidt om i truppen? Ja, ja, 100 Altså, man kan altid godt få, man godt få en god griner på, hvor at der er blevet råbt et eller andet ind i kampen, eller du ved, der er sket en eller anden sjov Tænk ud på tribunerne, man lige har lagt mærke til. Så 100 procent, det, er tit noget, vi lige vender om. De er jo fantastiske fans, altså. de vil gerne have en øl efter kampen. Og, og man er selvfølgelig nødt til nogle gange at sige, ja, prøv lige at Det er altså søndag, jeg skal op i morgen. Ikke? Jeg, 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 er nødt til at melde pas, men de kommer altid. Skal du ikke lige med ind og, og, have en øl? Og jeg synes, det er hyggeligt. Der skal være det der, den kontakt mellem spillere og fans. Altså, det har jeg ikke oplevet andre steder som her. Og, øh, og det synes jeg også bare, det er med til, at man, man forpligter sig også til at... Og hvis, det kan godt være, man taber. Det kan også godt være, at man taber 6-1. Men så skal man trods alt kæmpe alt, hvad man overhovedet kan, og, og ligesom for at vise, at... For de bruger altså ret meget tid på at, at komme og støtte os. Hvor stort er potentialet fra Marmar? Har vi mulighed for at rykke op, tror du? Jamen, det tror jeg godt. Jeg kan ikke se, hvad der skal forhindre det. Altså, jeg tror måske egentlig, vi er vores egen værste fjende. Altså, jeg tænker meget, at hvis vi spiller op til vores bedste... Øh, Jamen, så kan jeg ikke se, hvad, hvad, hvad der skal gå galt. Altså, det er selvfølgelig om at, at holde begge ben på jorden, det, det ved jeg godt, det siger man altid. Men, øh, men det er det jo et eller andet sted, at vi ikke begynder at tænke for langt frem. Og man skal bare tage en kamp ad gangen, stille og roligt, ligesom vi hele tiden har gjort det. Og lade være med at snakke om alt muligt med, at... Hvis det nu sker, det er i Roskilde og i Næstved og i Helsingør og alt det der, hvis de taber osv. Jeg tror bare, det er så vigtigt, vi bare tænker én kamp, stille og roligt, og vi skal bare ud og spille, som hele tiden har gjort. Og så måske, hvis vi kan holde en, en god stime, ligesom vi gjorde det efter, så er jeg sikker på, at vi også ligger og kæmper med, når, når det hele skal afgøres. Nu sidder vi her på Café Retro inde i hjertet af København, kan man sige. Hvorfor var det lige her, vi skulle mødes? Jamen, det er jo lidt en sjov historie. Det er jo faktisk, fordi at jeg har en gammel man kammerat, der er flyttet herover. Og øh, han kan rigtig godt lide at gå på café. Det kan jeg også. Jeg synes, det er skide hyggeligt. Og øh, han har så... Øh, vi har altid haft noget med, at vi skal teste, når vi kommer nye steder. Så tester man nogle caféer, og hvad for nogle er mest hyggelige, osv. Og, og han har så meldt dem, prøv lige den her retro. Det er skide godt, ikke? Der er frivillige, og det er ikke så dyrt. Og der er sofaer, og øh, det er bare rigtig hyggeligt. Og øh, jeg må også bare sige, at første gang, jeg var her, så, øh, så synes jeg... Det var et super fedt sted og dejlig afslappet stemning, og øh, man kan få lov at sidde i, i ro og fred. Og, og, så er det jo inde i midten af København, det er jo altid lækkert. Øh, så det er blevet lidt vores sted, og vi nyder at være her og få en god kaffe og lige vende situation. Hvad med øen så? Har du helt glemt Amager, eller er det kun der, du træner? Jamen, det, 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 er ikke langt fra. Jeg har godt nok været meget på Amager. Jeg har en moster, der bor på Amager, så der er jeg også meget ude og, spise med en gang imellem. Men når man ikke har mor, så må man jo bruge moster, ikke? Og, og man kan sige, øh, jeg synes også, at Amager, det er et dejligt sted. Altså, øh, øh, jeg synes, der er jo alle de butikker, man egentlig har brug for, og fine mennesker. Det er jo sådan, at man kan blive, blive stoppet på gaden en gang imellem, lige hvis man har gjort det godt i weekenden, ikke? og at sige, jamen, så er der skal nogen lige give hånd. Det var fandme, det var godt spillet her i weekenden, og sådan noget, det synes jeg er fedt. Altså, jeg synes, det er fedt, folk er, er, dedikeret. Jeg synes også, det er fedt, at de har den der selvbevidsthed, at, at man er lidt noget, noget, særligt, når man er fremme. Det, det er sgu okay lidt at, stikke snuden frem en gang imellem. Det virker til, at du trives i fremover. Helt sikkert. Jeg har ikke fortrudt mit valg. Jeg har, også snakket med andre klubber, inden jeg kom over, og, og, der har også sådan løbende været lidt kontakt med forskellige, forskellige klubber. Og jeg tænker faktisk, at, at, det skal være rigtig godt og tilbud for, at jeg ligesom skal, skal smutte fra det her projekt, fordi jeg tror, at der er meget mere i vente. Altså, du kan også bare se med alle de mennesker, der er kommet ind omkring, det, det hele er blevet meget mere strømlignet, mere professionelt. Det, det, tror jeg bare er med til at, at, gøre vores chancer endnu bedre. Og så er det jo egentlig bare, det handler bare om, at, at vi ikke helt flyver, flyver, op i himlen, inden, inden vi ligesom reelt har, har præsteret noget, ikke? og så bare fokusere på, at vi spiller fodbold og alt det udenom. Det er bare bonus, og det skal vi bare glæde os over, at, at der skal vi booke et møde til sommer samme sted, og efter I og holder en oprykningsfest af? Jamen det synes jeg faktisk vil være en fin idé. Jeg tror, det kan vi roligt gøre, så længe det bliver herinde, og, og så kan vi nok også godt få en, en lille øl til. Så det, det synes jeg faktisk, vi skal lave til, til en aftale, og så, så tænker jeg, så kan jeg næsten ikke tillade mig at skuffe.